lader vi vand. Nej, jeg skal ryge. Jeg synes, det var vand. Jeg ved ikke, jeg satte i skoene. Kæft, hvor er det romantisk. Fuck, hvor er det kedeligt, mand. Nej, det må du ikke. Det må du ikke. Hvad? Jeg er sikker på, at den kunne starte med skruetrækker. Prøv lige at se den nøgle her, mand. Der er ingenting på den. Det er så nøgle til en skruelås. Den er fra 91, du. Den er fra 91, mand. Det er stadig noget gammelt lort. Ah, det er fint. Hej. Hvad var det for en, hvad var det for en? Hvor mange kubik er den? 600. Det lyder så ondt som 600. Sådan er det jo. Jeg er nødt til at larme, hvad de andre ikke kan. Okay. Det er okay, Patrick. Det lød personligt, det der. Han er skaldet, så Så må man godt. det må man gerne. Fuck dig.